Hej, vi skal lære om at bruge åndedrættet til at få kontakt til vores bækkenbund og vores kernemuskulatur i den her lektion i dag. Og start gerne liggende. Og her, hvis du har et eller andet, en form for bold, du kan få noget luft ud af, så kan du bruge den. Der skal virkelig næsten ikke noget luft i, men det er en rigtig god måde at få kontakt til vores bækkenbund på og få en glidmassage og teste vores balance. Du kan dog også sagtens lave den her øvelse uden en bold. Men placer den her bold under dit bækkenbund, så ikke under din lænd, men ved bækkenbunden. Og du kan sådan mærke, så snart den bliver lagt, at sin balance måske bliver lidt testet, og du kan også få en fornemmelse af, at du masserer dit bækkenbund og kan vippe lidt her fra side til side, lige nyde, og hvordan det mærkes. Så hvis det er, du synes, du har fået for meget luft i, så tag endelig det ud, og omvendt, hvis du kan nærmest ikke mærke noget, så er det måske, fordi du skal have lidt luft i. Men at starte med at lægge dig godt til rette her, rulle skuldrene på plads, armene lidt ud til hver sin side. Fornem, at du får en naturlig kurve i din ryg. Det vil sige, at du skal ikke bruge kræfter på at suge navlen under dig og få lænden helt ned i underlaget, men du skal heller ikke sveje for meget i din rygsøjle og få fornemmelsen af, at du får sådan brystkassen godt op mod loftet og får et stræk her ved ribbenene. Så prøv at slappe helt af her i din ryg og land. Find den her naturlige kurve så godt som muligt. Og så tager du nu en god dyb indånding ind via din næse og fornemmer, at du får vejrtrækning helt ned til dit bækkenbund. Så ned til bunden af maven. Og så ser du, om du kan afspænde kroppen lidt her. Og så ellers ånder du ud via munden og fornemmer, at du får kontakt til dit bækkenbund, aktiverer den, at du får den her knibefornemmelse fra din endetarm og så frem og op af dit bækkenbund. Så gør vi lige det her igen. Indånding ind via din næse. Fylder dig så godt op med luft du kan. Afspænder kroppen hernede ved dit bækkenbund. Ånder ud via munden og får så kontakt til den her aktivering af bækkenbundet. Og så igen indånding. Afspænder din krop. Udånding en lille smule ud via munden først. Og så ellers fornemmer, at du får fat i bækkenbundet og laver den her form for knibaktivering. Og nu får vi lidt mere bevægelse på, så du tager nu en god dyb indånding her igen, afspænder bækkenbundet og kroppen her, når du når bunden på indåndingen, og så ånder du ud et lille splitsekund, inden du så får din hæl til at glide fremad, strækker benet, og så får du ellers hælen til at glide tilbage igen, og så afspænder du kroppen her på din indånding, ånder ud et splitsekund via munden, inden du så får foden til at glide fremad, og få den tilbage igen. Indånding ind via næsen, afspænder kroppen, afspænder bækkenbundet, og så ellers ånder en smule ud, få fat i dit bækkenbund og glider hælen frem og tilbage. Indånding her igen, skifter fod, ånder ud et splitsekund, og så ellers få den anden fod frem og ind igen. Og vi tager lige en gang til på hver sin side. Indånding her via næsen. Afspænder, udånd, få hælen frem og tilbage. Indånding her igen. Afspænder, ånder ud via munden, og så ellers hælen frem og tilbage. Godt. Lander her. Og hvis du kan mærke, at du lige har brug for at gøre det her nogle flere gange, endelig pause videoen og fortsæt. Men ellers kan du lige ganske øjeblik igen ligge her og vippe dit bækkenbund fra side til side. Lige udnytte den her bold, du har under dig, hvis du har den. Lige massere. Og så ellers fjerner bolden. Få den ud til siden. Få fat nu enten i sådan en blok eller noget andet, du kan placere mellem dine knæ. Og hvis du ikke har noget, og det er også helt okay, så gør det du bare uden. Finder sådan en hoftebreddets afstand med dine ben. Har et lille mellemrum. Og så bruger du ellers nu knæene til at presse den her blok ind, og så kan du nærmest med det samme mærke, du får fat i dine mavemuskler og dit bækkenbund her. Og så ellers så prøver du nu at vippe dine knæ ud til siden, og det vil man så gøre på den her indånding. Og så afspænder du kroppen, når du lander her. Fornemmer du får fat i dit bækkenbund, og på din udånding løfter du så benene op til midten her igen. Godt, så du tager en indånding, kommer ud til siden, og vi tager lidt den samme tid her til at begynde med. Afspænder kroppen,
Og udånding, løfter, kommer op igen. Indånding ud til siden, afspænder. Og udånding får lige et splitsekund fat, først her i bækkenbunden, og så løfter, fortsætter med at ånde ud. Godt, lige en gang til. Indånding kommer ud til siden, afspænder kroppen. Og udånding løfter knæene op. Og så gør du det samme nu til den anden side. Indånding kommer ud til siden her med dine knæ. Ånder ud, kommer op. Indånding kommer ud til siden, afspænder kroppen, når du lander. Ånder ud, mens du så løfter op. Indånding kommer ud til siden, afspænder. Og så ånder du ud lige et splitsekund, inden du løfter knæene op. Godt, sidste her. Indånding kommer ud, afspænder. Udånding kommer op. Fjerner den her blok. Slapper lige af et øjeblik her. Få så knæene ind mod din brystkasse. Krammer dig selv, og så laver du cirkler her. Mærker, du kommer ned til din bale og op til din lænd. Skifter side. Godt. Og så skal vi hele vejen rundt. Det kan være en god idé lige at vippe ud til siden. Få hænderne til at hjælpe dig med at skubbe dig op. Og så lander vi på alle 4. Og jeg kan anbefale at ligge noget blødt under dine knæ. Og så ellers placerer dig her alle 4. Og så begynder du ellers at svare i din rygsøjle. Kigge op. Udånding, kigger ned. Indånding, svarer, kigger op. Udånding, kigger ned. Og så ellers prøv at gøre den sådan lidt blød og lækker. Trækker vejret egentlig, som du egentlig synes er rart. Men hvis det er, du godt kan lide, at der er lidt mere kontrol over vejrtrækningen, så indånding kigger op. Udånding kigger ned. Men egentlig lige den her handler det mere om, at du bare skal have en god fornemmelse i din rygsøjle. Mærke, at du får det sådan helt ned til lænden, hele vejen op til skuldre, nakke. Godt. Og så finder du dig ellers til rette her på alle 4. Slapper godt af i din mave. Spreder dine fingre godt, så du fornemmer, at du får sådan et godt fundament og bruger også musklerne ude i dine fingerspidser. Så kommer du op på dine tær. Og igen, husk at slappe af i din mave her. Find en naturlig kurve i rygsøjlen. Og så tager du en god dyb indånding her ind via næsen. Afspænder dit bækkenbund her især. Få lige kontakt til bækkenbundet. Og så ånder du ud via munden. Løfter knæene og hoften og enden op mod loftet. Lander i dit hundestræk. Og slapper af i dit hoved og i din nakke og kigger ned mod dine fødder. Og så begynder du lige især til at starte med at skiftevis at bøje dine knæ. Og mærke, at hælene skiftevis kommer ned mod yogamåtten. Lige varmer op. Lige et ganske øjeblik her, inden du så får begge hæle ned mod yogamåtten. Fornemmer enden, der kommer godt op mod loftet. Og at du slapper af i din nakke og hoved. Trækker vejret. Og så kan du selv vælge, om du går med fødderne frem til hænderne, eller hænderne, der går tilbage mod dine fødder, så du er i en foroverbøjning. Og så kommer du op rygvivl for rygvivl, ruller dine skuldre på plads, lander her. Og så laver vi endnu en øvelse for at få kontakt til bækkenbunden, samtidig med at vi får bevægelse på og bruger åndedrættet. Start med lige at rulle skuldrene lidt på plads. Og så er det vigtigt i den næste øvelse, at du ikke kommer til at svare eller krumme i ryggen. Så snart der sker en eller anden forandring i din rygsøjle, så skal du stoppe. Det handler ikke om at komme længst ned her. Så du tager en indånding, og du har hænderne ned langs låret, og så glider hænderne ned langs låret, og så kommer du frem. Og det kan være, at de kun lige når sådan, inden de kommer ned til knæene, at du begynder at mærke, at du måske svejer i ryggen eller krummer i ryggen. Og så stopper du her. Og så er det så meningen, at du skal ånde ud, når du så kommer op og får den her aktivering af dit bækkenbund. Og det gør vi så igen. Indånding kommer ned, stopper, når det er, du fornemmer, at du får en forandring i din rygsøjle. Så ånder du ud via munden en lille smule, inden du så løfter dig op og bruger bækkenbundet og kernemuskulaturen til at løfte dig op. Så indånding kommer ned, udånding kommer op. Indånding kommer ned. Få kontakt til bækkenbundet, ånder ud et splitsekund,
Og løfter så ellers derop via dit bækkenbund. Godt, lige en gang til indånding ned. Afspænder. Udånding kommer op. Godt. Og nu går du så frem til forenden af måtten. Indånding kommer op med dine arme, strækker dig langt. Måske en lille bagoverbøjning her. Og så kommer du ned i din foroverbøjning. Så armene kommer ned mod gulvet. Du slapper af i hovedet og i nakken. Og så tager du en indånding nu og placerer hænderne under dine knæ lige ved dine skinneben. Og så kigger du sådan lidt skrå frem og laver en lige ryg. Og så kommer du ned igen, fingerspidser i måtten. Og så løfter du højre fod så langt du kan tilbage på din yogamåtte. Og så placerer du højre knæ ned, gerne på et tæppe. Slapper af i den bagerste fod. Se om du kan placere hænderne heroppe i din hofte. Og så måske få den forreste fod lidt længere frem. Og så læner du dig ellers ind i hoften her. Og du kan vælge at blive her med hænderne, men hvis du har lyst, kan du få armene op over hovedet. Tag en god indånding. Udånding, læner dig frem ind i strækket. Og så får du ellers hænderne ned igen, placerer dem her i underlaget, få forreste fod med tilbage, så du er på alle fire. Hænderne kommer i måtten, så kommer du fremad her, får vægt i dine hænder og dine arme. Bøjer i albuerne og bruger armenes kraft til at komme ned på din brystkasse, og så ellers hofte og ben. Og nu er så dine hænder her på hver sin side af din brystkasse. Og husk at få albuerne godt ind langs kroppen, mærker du ruller skuldrene tilbage. Og så på din indånding løfter du hjertet op og frem. Eventuelt prøv at give slip med hænderne, når du kommer op, så du mærker, at det er rygmusklerne, du får fat i. Og så kommer du ned igen. Tager 2 mere. Indånding løfter dig op. Udånding kommer ned. Indånding løfter dig op. Måske slipper med hænderne. Og så ellers kommer ned igen. Godt, og så kommer du nu på din underarme. Og slapper af her. Så laver vi en øvelse igen her, hvor vi bruger vejrtrækningen til at få kontakt til bækkenbundet og vores kernemuskulatur. Den her er især ret kraftfuld til vores kernemuskulatur og en god øvelse til at træne sig selv op til en planke. Så hvis den bliver lidt voldsom, så tager du en pause undervejs. Det kan også være, at du er okay med, at du kun kommer få millimeter op. Du vil stadigvæk kunne mærke, at der sker noget. Men ellers så tager du en god dyb indånding ind via din næse her. Afspænder bækkenbundet. Så ånder du ud via munden en splitsekund og løfter så enden op. Kommer sådan lidt op på dine knæ. Og så ellers ned igen. Så du kommer ikke op på alle 4, men løfter bare sådan 10 cm, 15 cm op. Godt, indånding her igen. Afspænder. Ånder ud et splitsekund via munden, og så ellers løfter via dit bækkenbund og din kernemuskulatur, og kommer ned igen. Godt, en til her. Indånding. Afspænder. Udånding via munden, løfter op. Kommer ned igen. Og så får du ellers hænderne ind på hver sin side af brystkassen. Brug armene til at hjælpe dig med at komme op. Og så lander du op i dit hundestræk her igen. Trækker vejret. Og så ellers går med hænderne tilbage til dine fødder, eller fødderne frem til hænderne, hvad du synes er rart. Og så kommer du op, ryghvirvel for ryghvirvel op og stå, ruller skuldrene på plads. Hvis du er tilbage på yogamåtten, kommer du med frem. Indånding, armene op. Udånding, kommer ned i en foroverbøjning. Indånding, halvvejs løft. Udånding, ned igen. Løfter nu venstre fod så langt tilbage på måtten du kan. Placer den ned på et tæppe. Kom op med hænderne i din hofte og læner dig frem ind i hoften her. Og her kan du vælge at blive, men hvis du gerne vil have lidt mere på, får du armen op. Tager en indånding her, og udånding læner dig frem ind i hoften. Så kommer du frem og ned med hænderne. Får det her forreste ben med tilbage. Og så læner du dig fremad, så du mærker, at du får vægt ned i dine hænder og dine arme. Og så bøjer du albuerne. Prøver at få din brystkasse til at lande først, og så ellers hofte og ben. Hænder på hver sin side af maven, eller brystkassen. Armene godt tilbage, albuerne godt tilbage, og så indånding. Kommer op her i din lille kobra. Kommer ned igen på udånding. Indånding kommer op. Måske slipper du med hænderne.
Udånding ned. Indånding op. Udånding ned. Og så kommer du på underarmene her igen. Og spænder kroppen. Tager en dyb indånding, fornemmer det kommer ned til dit bækkenbund. Afspænder. Og så udånding løfter. Og kommer ned igen. Indånding. Udånding løfter. Aktiverer bækkenbundet. Kommer ned. Indånding afspænder bækkenbundet. Og kommer op på din udånding. Og ned igen. Og så får du ellers hænderne på hver sin side af din brystkasse. Hjælper dig med at komme op på alle 4. Knæene ud til hver sin side. Samler dine store tæer. Sænker enden ned. Armene frem. Panden ned i yogamåtten. Slapper af i din barnets stilling. Finder ro. Trækker vejret. Lander. Godt. Og her kan du vælge at blive lidt længere tid. Det kan også være, at du synes, det er rart faktisk at komme op igen. Og så vende dig hele vejen rundt. Læg dig på ryggen i en afspænding i Shavasana. Og lande her. Fornemme kroppen og bare slappe helt af. Og ikke skulle gøre noget andet end at lade kroppen fornemme. Og så håber jeg, at det her var en god øvelse til, at du lige kunne mærke, hvad der sker, når du trækker vejret, og hvordan du kan ved hjælp af åndedrættet få kontakt til bækkenbund og din kernemuskulatur.